Bam, dudam, bidam, badadam, bidam. Hej og velkommen til Gustavs Køkken. I dag er vi faktisk på Amaliegaden. Som vi ved, så det her køkken ikke særlig pænt. Men helt ærligt, det ligger lidt som at drømme Margrethe. Okay, i dag så vil jeg gerne forære en kostplan på 1200 kalorier. Hvorfor vil jeg gerne det? Fordi jeg vil vise jer, at man sagtens kan tabe sig på en sund og lækker måde. Jeg vil ikke anbefale folk, som der er normalvægtige, at ligge på så lav kalorier. Så hvis du har nogle kilo, der lige irriterer dig lidt, så kan du godt tillade dig at indtage kun 1200 kalorier. Det vi skal have, det er pandekager til mormor. Så skal vi have en dejlig gang pasta med kødsov. Så skal vi have en noget riskis med lidt ost og lidt kylling og lidt peberfrugt. Og til aftensmål, så skal vi have en burrito. Så der skal vi til det mexikanske. Lad os komme i gang! Det jeg vil starte med, Rebecca, det er faktisk at lave kødsovsen. Løg, gulerod og peberfrugt. Grøntsagsbouillon og almindelig bouillon med oksekødssmag. Husk også, når du vælger oksekød, så vælg altid mellem 4-7% i stedet for 7-18%. Det har en kæmpe stor betydning i forhold til kalorimængden i kødet. Men bagefter til aftensmad, ikke, så skal vi have de her burrito. Og det eneste, jeg faktisk bare gør, så tilføjer jeg altså bare lidt bønner. Så har vi lidt chili con carne! Og noget, som jeg synes, der er rigtig lækkert, det er for eksempel, når man tager de her pandekager, så putter jeg bare kødsauce ind i. Og så pakker jeg dem faktisk bare, og så putter jeg dem faktisk bare ind i ovnen, og så lidt ost ovenpå. Det synes jeg bare er virkelig lækkert. Så har vi altså her vores lille mexikanske burrito. Ja, burrito. Det er godt, Rebecca, du hjælper mig med det danske. Spanske. Jeg er helt væk. Oh my god. Prøv nu at se en gang, altså. I love it. Så blev vi altså færdige med vores lækre kostplan på 1200 kalorier. Altså, så enkelt skal det være. Det behøver ikke at være indviklet. Hvis du har brug for min hjælp, så gå ind på www.fitsnu.nu, udfyld kontaktformular, og så er jeg klar til at hjælpe dig.